Og velkommen til Birkehaven. Jeg hedder Helle Bickerstedt, og jeg laver mad til 65 dejlige børn hver dag. Kom med og se mit køkken. Jamen, mine tanker omkring måltidsmærket, hvordan jeg sådan skal forholde mig til det og arbejde med det hver dag, så har jeg det jo sådan, at jeg synes, måltidsmærket er et visuelt redskab. Det er ikke et teoretisk redskab. Og da det skal være visuelt, så har jeg også sådan, at jeg skal kunne se det hele tiden. Jeg skal ikke hen og slå op i en bog eller noget. Så derfor har jeg lamineret principperne, der er i måltidsmærket for alle måltiderne, så jeg hele tiden har det og kan kigge op, men mine kollegaer kan sådan set også kigge op og se det, hvis de skulle være i tvivl. Og der hænger principperne for hver måltid, så der ikke er noget, jeg skal hen og finde. I forhold til fisk, så har jeg også ud fra min fine skabelon her, hvor jeg har indsat principperne, der har jeg en fiskedag, altså en varm fiskedag. Så sørger jeg for at have fisk på min rugbrødsdage. Og jeg sørger for, at børn også bliver tilbudt fisk i hvert fald en eftermiddag om ugen. For at inddrage børnene lidt mere i det her med, hvad vi skal have at spise, så har vi lavet en dagens gryde. Og der kan børnene simpelthen komme hen og være med til at snakke om, hvad er dagens gryde. Og i dag er der været fiskedag, så derfor er der fisk på. Og så får vi en god snak om, hvad der kunne komme på af menuen.